Goddag ude i de mindre befolkede provinser. Jeg er lige ved at kværne lidt smør til 2% fedt. Men I må gerne tage et kig, men jeg bliver nødt til at fortsætte nu. Goddag ude i stuerne og de mindre befolkede provinser. Jeg har lige ved at lave et hegn her til min køer. Kanatisk afstamning. Det er fandme hårdt. Det er ikke det eneste, der er hårdt omkring. Goddag. Velkommen til mit hjem. Kom med indenfor. I kan bare kigge lidt. Det er hjemmerullet. Velkommen indenfor. Jeg har muligvis jer til stå så. Kom med hjem. Kan I komme ud? Velkommen til vores køkken. Jeg vil nu vise jer vores køleskab. Hvad fanden er det, jeg ser? Har du købt smør? Prøv lige at komme her, unge dame. Føler du dig aldrig alene herude? Jo, en gang imellem, men jeg har min gode ven, Hans Ole. Han er der altid for mig. Han hjælper mig med solstik og en gang imellem og til hans smør. Hvor din satans kvægtyde drøv min mark igen. Din lille amøbe. Hvis du ikke snart kommer til at stoppe, så ringer jeg til myndighederne. Hvis du bare din kæft, så får du sæson 1 af bunderøv på VHS. Jeg er en fornuftig mand. Jeg ved godt, hvornår man skal sige ja og nej. Sidder piger ned, pisser. Ja. Der har du dit svar.